Jeg er væk hjem. Jeg skal bare arbejde om 2 dage. Der er 30 grader, og luftfugtigheden er fantastisk høj, og min hud er bare helt fantastisk. Jeg skal hjem til det frostede vejr, bror. Ja, jeg skal flyve business. Vil jeg lige sige noget til dig, Kasper, ikke? Ja. Du ved godt, når du ser alle de her videoer, ikke? Ja. I kommentarerne. Hvorfor er det så mærkeligt? Hvorfor ser jeg så fjollet ud? Jeg siger, at det der, det var så meget, meget fjollet. Og det er så min kone, der taler i baggrunden og nærer på mig, så jeg skal hjem på ferie nu. Nå. Tag et billede af hotellet. Ja. Eller udsigten på hotellet. Men det er ikke det, de er ja, ja. Vi sidder her i... Og han holdt øje med min sko. Bustling and hustling city. Amerikanerne var hurtigt tæt på, vi har siddet her flere timer. Men vi skal også bare hjemme, ikke? Så ja. Så kan det ikke lave en skid andet end at hygge os, og måske en kunde i poolen, og så bade og pakke, og så skal vi købe hjem på. Business! Kadam business! Og vi har hermed konkluderet på denne rejse, at vi er... Backpackers. Ej, skal jeg arbejde? Ej. Vi prøver det igen. Okay. Not backpackers, for sure. Jeg er alt for afslappet, jeg kan ikke huske vores catchphrase. Og, men ved du hvad? Nej. Jeg er simpelthen for træt til at hække. Hvad var det andet, jeg sagde? Diana har ikke gættet nogen quiz endnu. Nej, hun gider ikke svare på. Vi ses, hej.